Hej, velkommen til den her video, hvor jeg gerne vil snakke lidt om Apples AirPods og Beats Beats X. Lidt om, hvad for nogen der måske er bedst, hvad for nogen, hvis man gerne vil have nogle trådløse øretelefoner, hvad for nogen der vil passe. Lad os bare komme i gang. Til at starte med prisen. Det er ikke fordi, der er så stor forskel på dem. Apples AirPods, de koster 1.379, hvor de her, de koster 1.190 kroner. Det er et par hundrede kroner, der skiller dem her ad. Til gengæld er der så stor forskel på komforten, og det er sådan set det, der kommer an på, hvis du tænker, at du vil købe en af de her to. Apples AirPods, de er lavet næsten ligesom de AirPods, der følger med AirPods, de høretelefoner, der følger med, når du køber din iPhone. Det er lidt samme design. De er lige lidt tykkere, de er lidt større. Hvis dem, der følger med din iPhone, de passer ned i dør, så vil de også passe. De vil da passe lidt bedre. De sidder, i hvert fald i mine ører, meget bedre. Det kommer meget an på, hvordan ens ører er, fordi sådan er det. Det passer ikke i alle ører. Nogle falder de ud af. De her til gengæld, de er det, der hedder in-ear headphones. Det vil sige, de her, de skal ind i øret. Hvor de her, de skal også ind i øret, men de ligger mere sådan uden på øret, stadig ind i. De her, de skal helt ind i øret. Og man kan lide det ind i øret. Jeg er ikke så vild med det, så ikke så godt det her. Men hvis man er til at få musikken, hvad skal man sige, helt ind i øret, så er den faktisk rigtig fint. Og for at den ikke falder ud, fordi man kan også snakke om de her, hvis nu den ikke sidder godt i øret, så hvis man er oppe at træne, eller man danser rundt eller noget andet, så kunne de nemt falde ud. Det gør de ikke i mine ører, det kan de gøre i andres ører. Med dem her, der er der sådan en lille form for beskyttelse, så når du sidder den ind, så kører du den lige op under flip, og så sætter den sig til meget godt beskyttet. Batteritiden på dem på AirPods'ene, det er cirka 5 timer på en fuld opladning. Når det er brugt, så skal du bare putte det ned i den lille smarte batterikase. Der kan være cirka 24 timers batteritid. På Beats X'ene, der er der en batteritid på cirka 8 timer. Når de løber, så skal du lade dem op via Lightning Stick, og det gør du i den her. Der er sådan, skal man sige, tre former for klodser. Den her, det er en klassisk skrue op og ned pauseknap. Det her, det er der, hvor du har knappen til at connecte til din iPhone, og her, der er så selve stikket, Lightning Stikket. Så bare have din iPhone opladet med, så kan du også hurtigt lade den op. Det tager ikke lang tid at lade op, hverken AirPods, et kvarter, så har du 3 timer igen. Det er nogenlunde det samme med Beats X'ene her. Og som sagt, hvis nu at AirPods'ene ikke passer i dine ører med Beats X, der får du forskellige af de her sugekopper, der sidder på i forskellige størrelser og sådan noget, sådan så du nemt kan, skal man sige, tilpasse øret. Ikke? Begge to har Apples W1 chip i, det vil sige, at når du får din AirPods, så skal du bare lige tage låget af æsken, og så bliver de sådan mere eller mindre connected. Hvis ikke det gør det, så er der en lille knap, man lige hurtigt kan trykke på, og bum, så er det connected. På dem her, der er der på den her, der er der de her to, som jeg var før. Den ene var en knap her, så du lige skal holde ind, og bum, så kommer den frem på din iPhone. Du behøver altså ikke at gå ind i Bluetooth eller andet. Du skal bare låse din iPhone op, så tryk på knappen, og så er de connectet med alle sammen. Der hvor den kommer, selvfølgelig om de passer i ørerne, det er om du vil have en trådløs oplevelse eller en semi-trådløs oplevelse. Fordi med AirPods'ene, som I kan se, der er ikke nogen ledning. Der er ikke nogen ledning, der connecter dem. Hvis jeg skal oplade den, skal jeg putte min i den her. Og det bliver også opladt via Lightning. Men der er ikke nogen ledning. Med dem her, der er ikke nogen ledning fra høretelefonerne til din iPhone, men der er jo den her form for ledning rundt. Det den jo så gør, det er, at den giver et sted, hvor du kan oplade, altså batteriet her, og et sted, hvor du kan tænde. Det er jo to batterier, der sidder her. Og så har du det her op- og ned-controller på den. Det er også det eneste, der mangler på AirPods'ene. Det er, at du har det her. Men du er altså stadig ikke 100% trådløs. Det vil også sige, at den skal ligge rundt om nakken her, ind i ørerne med de her to. Og de sidder sådan så fint. Det er ikke fordi, det er måske ubehageligt. Men jeg kunne forestille mig, hvis nu man brugte dem her til træning. De her, de sidder bare i ørene på mig, uden at falde ud, når jeg er nede og træne. De her små Mickey Mouse-ører, eller hvad fanden det er. Jeg kunne godt forestille mig, at de ville være sådan lidt irriterende, hvis du må stå på et stepmaskine eller noget. Så man bare kører helt jævlig cardio på den. Og i øvrigt, hvis man ikke lige har lyst til at have dem i, men synes det er bare dumt, så har man sådan en lille fin halskæde, hvis man lige klik. Så alt i alt, altså forskel på dem, der er prisforskel, det er et par 100 kroner. Der er lidt batteritid, de her det er lidt længere batteritid. De her de er til gengæld fuldstændig trådløse. Du har nogle kommandoer på dem her, når du har dem i ørerne, så kan du enten få Siri frem. Du kan afspille den, du kan skifte sang via det nye iOS 11 og sådan noget. Du kan endda få forskellige, så du, jeg har skiftet sang, når jeg trykker her. Jeg har Siri og aktiverer den der. Det har du ikke med dem her. Til gengæld så har du din skrue op og ned og pause ting, og der er også mikrofon i den. Det er der også i dem her.
Så hvad for nogen, der er bedst? Det her, det er jo en form for sikkerhedsnet, sådan så du ikke taber dem. Dem her, hvis du lige tager dem ud hurtigt, måske bare lige putte dem ned i lommen, uden at putte dem ned i den her, så kan det godt være, bum, hvad fanden sker der, hvis nogen bliver væk, ikke? De her, de kan også, det er sjældent, de kan gå ud og synke nogle gange, så skal du bare lige afbryde og tilslutte igen. Det sker sjældent, men de kan gøre det. De her, de gør det ikke, fordi der er jo én, kan man sige. Så hvad for nogen, der er bedst overordnet? Jeg vil stadigvæk sige, det er AirPods'ene. I min optik, fordi de passer til mine ører, og de falder ikke ud, og de sidder, og det er dejligt behageligt, alt det her. Jeg har nogle gange hørt musik, så har jeg slukket på min iPhone, og så har jeg glemt at tage dem ud. Simpelthen fordi de sidder så ganske naturligt, så er det bare, når folk snakker til mig og tænker, hvad fanden er jeg blevet døv, uden med ørepropperne. Jeg har også prøvet, at jeg skulle rense ører på et tidspunkt, så tog jeg vatpinden, og lige på. Jeg kunne ikke rigtig komme ind i øret, der sad jeg nær på det vejen. Dem her, jeg kan forestille mig, at de er rigtig, rigtig, rigtig gode til træning, altså... De sidder meget godt. Du har lidt af det her. Det ligger på nakken godt nok. Jeg bliver meget svedig i nakken. Jeg ved ikke, om det er så godt, men jeg kunne forestille mig, det var det. Så alle er i hvert fald nogen, der er bedst. De her, de er på 100 kroner billigere. De har lidt længere batteritid. De her kan måske være mere behagelige at have i ørerne, og der er slet ikke nogen ledning på. Alt i alt, hvad man er til, det er lidt forskelligt. Jeg vil stadig sige, at jeg synes, at Apples egne AirPods er bedre i forhold til Beats X, som også er Apple jo, men... Det var det. Hvad synes I? Har I enten AirPods eller Beats X? Så skriv endelig i kommentaren, og hvad for nogen I synes, der er bedst. Og tak til Niklas, fordi jeg måtte låne med ham. Det var rigtig dejligt, så vi kunne lave den her video. Det var det. Vi ses i den anden video. Tænk anderledes. Lad os bare komme i gang.